først så skal man have sæbe rundt på alle hullerne. Det gør Elias lige. Jeg prøver. Det er en lille smule svært, men må ikke det går. Elias, jeg tror, du mangler det her side. Se, så har vi en firkant, som man Ryster. gør det der værd. Så skifter vi former. Jamen. Hvad laver du? Så, Nej, det var så tæt på. Vent, stik lige suge. Sådan, så er det absolut på. så det er ret sejt. Elias, skal vi prøve at prikke hul? Det virker ikke, altså. Så, Jeg prøvede. Men det virkede ikke. jeg prøver lige at give den lige et forsøg. Ja, okay, jeg er meget dårlig til det. Det er meget godt. Prøv igen. Derfor jeg tror, du skal dyppe dine fingre i. Hvad mener du? Bare dyppe dine fingre i. Hvis så kan du stikke. Skal jeg prøve at putte mine fingre ind? Nej, ikke den. Den har du ikke været i med. Hvad? Ellers så springer den. Nå, Den er sådan der. Den er rigtig følsom. Nej, det virker ikke. Nå. Men det var så det boble-eksperiment i dag. Vi har prøvet. Ja. Det var ikke helt som vi havde regnet med, men vi synes selv, det er ret sejt, at man sådan kan få en boble til at gøre det. Jeg synes, I skulle gøre det derhjemme, små børn. Og store børn mister også af nogen, der ser med, som er. Husk